Det er så fucking lort, Randers! Hvad fuck sker der for jer? Ja, Sønderjyske, de er jo også bedre. Hold din kæft, mand. Get nu på rot. Ej, hvor er det Paradise, man. Åh, så godt det her. Man træner på grund af ozonlaget. Drivhusgasser og sådan noget. Ja. Jeg kan... Men... Slå det! FIFA! Fucking smadrer dig! Smadrer dig! Okay! Look at my biceps. Dreng, hør det der. Jeg tror fandme, der skete noget på skolen. Holy fuck! Holy shit! Ej, jeg knippede lige hende der Lux lige så nemt som jeg knippede hende der en 13-årig pige, mand. Det var fucking easy. Fuck med det, mand. God! Drenge, der skete ikke noget på skolen. Frederikke. Fucking fisser, man! Fucking fisser! Fucking lort, man! Hvad skal du? Jeg skal op til Frederikke. Nå, okay. Fuck du lort, kok! Jeg tillover mod de her silvers! Jeg ikke tænker, du skal bare spille noget fodbold, manager med mig. Vinduet er lige der, Thomas. Thomas, luk røven, du er dum at høre på. Skal jeg smadre dig med det her jernbæt? Ikke bare. Ej, jeg skal lige fucking spille LOL. Ja.